Hvis vi tænker en regulær søndag. Jazz, morgensex og pandekager er jo en fremragende kombo på en søndag. Ja, det er, nogen siger. Det tag mit ord for det. Den perfekte søndag for mig, det er gå i bad, vasker alle det skamfulde af mig. Om søndagen kan jeg godt lide at høre sådan noget. Da. Ja, men der, vi kører også søndagsjazz hjemme hos os. Det er en sikker vinder. Så står jeg sådan lidt og danser, og så synes jeg selv, at jeg er ret snack. Ret lækker, for der er også et spejl, så jeg kan se mig selv, mens jeg synger Carl William. Det kan jeg godt lide. Det er som regel ikke andet end jazz. Sådan noget, som man bare kan gå og, sådan, og knipse lidt med til. Have lidt i hofterne. Jeg kan godt finde på at tage et slips på, selvom jeg ikke engang har skjort på. Bare dunket slips, fordi det skal man altså have, når man hører sådan noget musik. Faktisk helst ikke musik om søndagen. Altså, jeg ved godt, det lyder mærkeligt, fordi jeg elsker musik så meget. Det er heller en tv-serie. Så kunne det selvfølgelig godt være, hvis man skulle gå helt i dybden, og så lige køre en hel sæson af Game of Thrones. Lige så helt ind i verden. Eneste, der er med serier, det er, man kan ikke slukke. Mad Men, den har jeg altså virkelig bare slugt. Eller Girls. Ja. Har du set den? Jeg har heller ikke set. Jeg ser for lidt serier, men den er så god, den serie. Det der, når du kan se mange i træk. Ja, det elsker jeg. Ja. Sådan, hvor man ryger længere og længere ned i stolen, og så ligger man sådan her. Altså, man bare set hele Girls. Det er blevet sådan der helt fedtet. Der bunker op omkring. Fedtet ned under en, og sådan alt muligt milkshake og sådan noget. Nogle pletter.